Fordelen er, at det er lykkedes at få en godkendelse fra Markedsmodningsfonden. Det er fantastisk. Capnova er investor i Water Surveillance, og samtidig så er de repræsenteret i vores bestyrelse, og kvad det, så hjælper de også i forbindelse med fundraising-tiltag, kvad deres indsigt i markedet. Vi ved, at der er rigtig mange virksomheder, som har en masse gode idéer, som aldrig rigtig bliver til noget. De mangler penge, det kan være, at de mangler partnere, eller de mangler noget viden. Og vi ved også, at innovative virksomheder, de vokser mere. Jeg kan simpelthen ikke overskue den jungle af støttemuligheder, som kunne være aktuelle for os. Og dem får vi serveret fra Capnovas side, at det her er interessant for jer, og så går vi i gang med arbejdet ganske enkelt. Det, der er udfordringen, det er, at de altid kommer for sent. De ser en ansøgningsfrist, de har brug for pengene, og så tænker de, vi hugger til inden for 14 dage. Man kan ikke lave en god ansøgning på så kort frist. Og det andet, det er, hvis ikke man har en ordentlig forretningsplan, så kan man ikke få støtte i programmerne. Det er de to ting, der er den største udfordring for dem.